Nå, men der er åbenbart nogen, der skal skifte tøj. Morten, han mangler. Kan I kalde på Morten? Ja. Jamen altså, jeg har det sådan. Skal vi ikke lige tage nogle sange, indtil han kommer? Hey, pas på nogle sange, inden han kommer. Dyresex, det er fedt, ja! Dyresex, det er fedt, ja! Dyresex, det er fedt, ja! Dyresex, det er fedt, og vi må få gåsen, og vi må få gåsen, og vi må få gåsen. Dyresex, det er fedt, hey! Dyresex, det er fedt, ja! Dyresex, det er fedt, ja! Dyresex, det er fedt, ja! Dyresex, det er fedt, og vi salen på vælen, og vi salen på vælen, og vi salen på vælen. Dyresex, det er fedt, ja! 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 Op i grenen med renen, op med grenen i renen. Dyresex, det er fedt, ja! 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 Dyresex, det er fedt! Er Morten kommet? Det er han ikke. Du skal bare bytte op på det, Markus. Du skal op hernede og ned der. Jens altså. Ja, Jens, skal du spille trommer i stedet for? Ja, sgu i orden, altså. Den er fyret. Morten. Ikke op. Hvad siger du? Yeah! Rikke er også kommet, hun kan også spille trommer. Hun kan trommer,